Det her er vores tubepakke. Pakken indeholder en tube, her er der line og pumpen. Der er 4 håndtag på tuben, hvor der er behagelig gummi, så de rare sidder og holder fast i. Bemærk her foran, hvor du påsætter rebet, der er den ekstra forstærket, så det er godt og solidt. Så den kan holde til mange kilo og til vild drengeleg. Den medfølgende pumpe kan sættes direkte til cigarstikket, enten på bilen eller i båden. Der medfølger også et ekstra kit, så man kan sætte den på et bilbatteri. Der er en ekstra stus, så den kan bruges til andet end den her tube. Elpumpen fungerer således, at man nemt og hurtigt sætter den i, og så tager det kun et øjeblik at få pumpet sin tube op. Og så er det ellers bare en tur på vandet.